Så er der synk. Så er der synk, og du har faktisk glemt din solbrille, det er ked, jeg skal sige, men jeg tænkte, tænkte han jo nok på for sidste gang. Skal vi se, jeg tager lige og twister den en smule mere, så vi har fået min dørliste med her. Kan det det? Jeg skulle sidde længere fremme, så. Skulle den have siddet længere fremme? Ja, jeg tror, det er fint. Okay, vi giver en chance. Pænt goddag, velkommen til Danish Brumbass, Brian Brundal og Svante Brink. Svante Brink er så ikke lige en del af den Danish Brumbass. Ej, det... over på Galaxy, der kører vi jo Brink og Brundal. Det gør vi nemlig. Nu er vi på dig, så må du være Brundal og Brink. Det må det... Ej! Og så kan vi jo krydre med Brink eller Brundal eller Brink i bil. Brødrene Brink i Brink. Eller Brødrene B eller... Brødrene B i bil. Eller, altså okay, nu siger du det med, at I har gamle referencer. Ja, ja, ja. Er det Brødrene Bisp? Det går nok ikke en voldsom Volvo. Det er nok lidt mere en rolig Renault. Men, det tror jeg nok også, det er. Den sidste gang, der mødte vi jo den der fine Aston Martin, skulle jeg sige. Men det var det jo ikke. Det var en Mustang. Det var en hest, ja. Og den brølte jo lidt fra sig, så det var sådan lidt... Så kom Svante med de der fine udtalelser omkring den der automobus, vi sidder i PT. Jeg tror, jeg er glad for, at den her automobus ikke har nogen udvielse over for følelser, over for Svante Brink. Så han bare sagt... Jeg kan faktisk ret godt lide Clio'en fra Renault. Ja. Bare de ældre modeller, og så de mindre. Nå, okay. Ikke stationcar'en her er jeg ikke, men de små hatchbackerne, dem kan jeg meget godt lide. Dem kan du godt lide? Ja. Nå, okay. Jeg synes nemlig, samme hatchback-overgang af den her, synes jeg faktisk også er lækker. Jeg synes i det hele taget, det her koncept omkring den her med den røde bil. Tak. Det er en taxichauffør. Det er sjældent. Jeg skal til at sige, det er sjældent, det er en taxa, du er nødt til lige at gøre opmærksom på, at der er grønt. Ja. Men det kan være, at han har kunder, så han skal også have penge i kassen. Enten det eller også, så var der en adresse, der skulle plottes ind. Ja. Men han er jo på arbejde, så han skal også lige sms'er og sådan noget der til der søde damer, han kender. Det skal jo holdes ved lige sådan noget. Ja. Har jeg hørt, hvis man... Ja. Ja, jeg skal sige, jeg gør mig ikke i det, så... Det er ren rygtebasis, hvis man ser på det. Det er udelukkende rygter. Vi ved ikke, vi har ingen straight up fact. Fakta. Du har en datter, du må da alligevel have haft lidt viden omkring punktet. Jo, altså det er så way back in time, som I har glemt. Jeg har glemt, hvordan det fungerer. Du mener, der er en, hvad hedder det, sådan noget forældelsesdato for det? Der er dato, og så er der udløbsdato. Det er ligesom, det er ikke, nu, jeg er jo lige startet på en ny skole. Ja, tillykke med det. Jo tak, men der er det lidt sjovt, at vi skal have nogle forskellige kurser. Ja. Men nogle af de kurser, vi skal have, er blandt andet hygiejnekursus og men tager brandbekæmpelse. Ja. Som får du dem, så gælder de for livstid. Okay. Og så skal vi også have førstehjælp, som du skal forny hvert andet år for at det er gældende. Men det synes jeg bare det er sjovt, at du har nogle ting. Ja, der er gældende for evigt. Der er gældende for evigt. Tager du det en gang, så er det. Så er det lige meget, hvordan lige du brandbekæmper meget... det. Altså, du kan bare brandbekæmpe alt det du har lyst til. Det er tosset fint. Og førstehjælp, jamen det skal du have fornyet hvert andet år. Jamen det er jo så også fordi, at de konstant har fundet ud af. Har du ikke selv bemærket det? Der er jo det her med, at de har fundet ud af forskellige trykrytmer hen over tiden. I starten var det jo 30-2, så blev det 5-2-15. Ja, der er masse. Det jeg har lært, som jeg så godt kunne lide vores lærer, ikke ham jeg har den her gang, men ham jeg havde da tog kørekort, ja. Han var på den der på, hvis bare du gør noget, lige præcis. Så gør du det ikke helt forkert. Nej, og du kan jo faktisk få bøde for det i Danmark, bare lige for at understrege det her, så kan du faktisk få bøde i Danmark, hvis du går forbi en person, der er død, og du er blevet optaget på video og andet, der er beviser for, at du bare passerede den her person, uden at gøre en hændelse. Og det kun er i situationer, hvor det er, at du reelt har kunnet gøre noget. Altså, du har kunnet gøre noget. Ja. Men du kan jo altid gøre noget. Bare det, at du ringer til folk, så har du gjort noget. Bare det, du vil hen og prikke til ham og spørge, om han er i live, du har gjort noget. Men det vil sige, det betyder for eksempel ikke, at hvis det er, at du allerede kan se, at der er en kæmpe stor folkesansamling. Nej, så bare møde sig ind og så sige, hallo, nu skal jeg lige flytte jer. Nu skal jeg også lige ringe til brandvæsenet, på trods af, man kan høre sirenerne i baggrunden. Ja, ja, ja. Altså, der er jo selvfølgelig også former for fornuft, men det, jeg tænker, når jeg siger det, er det, jeg fik at vide, dengang det, jeg fik det at vide, for det har jeg faktisk fået at vide, det er bare det, at du gør noget. Det er, at du går hen og, hvis du er den første, og det er altid den første på gerningsstedet, det er ikke nummer 752, og folk stadigvæk er der. Yeah. Det er ikke sådan, det er. Altså, du er den første på stedet, du er den, der finder personen, du går hen, prikker til personen, du undersøger, er der liv? Nej, der er ikke liv. Herfra foretager du dig noget. Eller også, selvom der er liv, at du foretager dig noget. Og det, altså hvis benene er brækket, flækket, blodet ud over det hele, så er der nok ligesom, så foretager du dig ikke noget, så går du bare videre. Ah, du er i live, du kan godt selv gå ned på skadestuen. Det var krav, der lige selv afsted. Ja, det er jeg ikke tit til. Men en gang imellem, som jeg sidder ude på vejen, så sidder jeg faktisk lidt og tænker på, om jeg altså med kunder ombord, om jeg så skal holde ind til siden, og så tage og spørge, altså spring ud af bussen, stille spørgsmål, er der behov for ekstra assistance eller et eller andet i den stil.
Jeg har gjort det en gang, fordi jeg var på vej hjem. Jeg vidste, jeg havde ingen kunder. Jeg havde ikke noget som helst, der kunne hindre mig i at stoppe op. Så det gjorde jeg ned i tunnelen oppe i Aalborg. Jeg vil sige, jeg har brug for mit... Der er sådan to situationer, hvor jeg har brug for mit første hjælp, der sådan har været meget klart. Ja. Hvor det ene var til en Lucas Graham-koncert, ja, hvor der var en mand, der sådan lidt væk fra mig falder om. Og det der var mit var sådan, at jeg vurderede første situation på den her med. Er der nogen andre, der gør noget? Ja. Fordi der var så mange mennesker, at jeg kunne ikke... Til stede. Jeg kunne reelt ikke komme over til ham, og jeg havde den her vurdering af, sker der noget, men jeg kunne så alligevel fornemme, at... Der var ikke nogen, der rigtig noget. Der skete ikke noget hurtigt nok til, hvad jeg var komfortabel med i hvert fald. Nej. Så jeg skyndte mig derover og fik styr på, var der nogen af de mennesker, der gjorde noget, der egentlig vidste, hvad de gjorde. Ja. Og det var der ikke, og det fede var så, at der egentlig kom en anden mester også, som havde nok de samme opfattelser som mig. Så hvor det første, han også spurgte, der ved du, hvad du laver, og da jeg sagde ja, så var han fint nok sige, hvad jeg skal gøre. Ja. Og den anden gang var faktisk inde i Aarhus, hvor der var en... Og det er så egentlig fedt nok, det der med hans respons. Kan det passe, der er tårer i dine øjne lige nu? Det kan godt være. De vedes lidt. Det er følelsesmæssigt, det her, ikke? Ja, det ved jeg ikke, om det er, men jo, det kan godt være, at sådan lidt bliver lidt... Åh, har I hjulpet andre på en eller anden måde? Fordi det har en... Man har det godt indeni. Man har det godt indeni. Det også sker der faktisk ikke noget ved at hjælpe andre. At sige. Også at det lykkedes, tror jeg, at det, jeg har det sådan mest, der egentlig godt må prøve, at jeg faktisk kunne huske tingene, og den anden gang var faktisk lidt... Lige for at holde fast i den der, jeg synes nemlig, det er rigtig fedt, at han stiller dig spørgsmål, har du styr på, hvad du laver? I det, du svarer, så returnerer han, hvad kan jeg hjælpe? Ja, hvad skal eller, hvordan kan jeg hjælpe, eller hvad skal jeg gøre? Altså, det er jo... Hold kæft, det er... Undskyld mit sprog, men det synes jeg, det er fedt, at han ikke bare siger, nej, så det der, det skal du ikke gøre, eller begynder at rettesætte ham, eller noget i den dur, ikke også? Nej, men det var den der... Men hvad kan jeg så gøre? Hvad kan jeg så gøre? Og det, vi fandt ud af, der hurtigt var der, var, at han kom hurtigt til sig selv igen, så det, vi fandt ud af, var, vi skal have slæbt ham ud af den her koncertsal, og så give ham videre til nogle vagter. Ja, lige præcis. Og det var så fint nok, og så fik vi ham videre til nogle vagter, og de tog sig sover, og så kunne vi gå ind og nyde koncerten igen. Ja. Den anden gang, jeg skulle bruge det, den var knap så fed, for det var, da en hjemløs blev ramt af en bus ind i Aarhus. Nej. Jo, og da hun kommer til sig selv igen, er det meget tydeligt, at hun var meget kraftigt beruset. Så var det egentlig ikke at skulle give hende førstehjælp, men nærmere at beskytte omgivelserne fra hende, indtil politiet kunne komme frem. Hold op. Nå. Ja, det var... Der blev hun aggressiv. Ja, hun blev meget stærkt ud af reagerende, fordi hun havde slået sig. Altså, ja, men det er vel også en form for chok der, ikke? Det kan jo også godt være hendes chok over, at hun vågner op til den situation. Det, altså, fordi det er jo det, at der er nogen, når de går i chok, så bliver de jo de bliver netop aggressive. Nogen de går i chok, og så bliver de jo bange, og andre går... Hele altså, hende sagde jo også, at hun generelt har været i en lortesituation, hvor hun pludselig får muligheden for at afreagere på nogle ting også. Det kunne også være en mulighed, ja. Det tror, altså, så der skal man have fingrene i jorden, og så finde ud af, hvad sker der lige her, når man træder ind i sådan en situation. Det var den fordi der, hvor det var... Her kan du sidde og fortolke på din fortælling, ikke også? Ja, men min fornemmelse var den der med, fint nok, så måtte man jo gøre den der med, hun vil ikke have hjælp, så man ikke få noget hjælp, så var der en, der allerede havde ringet op, fordi hun havde netop været bevidstløs, så vi havde skyndet at ringe 112. Ja. Og der kan sige, at hvis hun modsiger sig hjælp, så kan vi ikke gøre noget. Nej. Men eftersom vi kan jo høre, hvordan hun råber og skriger, stiller vi lige om til politiet. Det er simpelthen fra telefonen, der bliver sagt det en eller anden. Vi stiller lige om til politiet. Og så kom der politiet, som så havde taget en ambulance med, så fik han overtalt til, at... Altså lige blive undersøgt og tjekket op. Skal vi ikke lige tage med på skadestuen og lige sikre sig, at du egentlig har det fint? Jeg tror nok, og jeg er ikke sikker, men lige nede på Viby Torv, tror jeg nok, jeg har set ramme cykel og bare slæbe den her cykel, men jeg kan ikke huske ret meget af det. Nej. Fordi jeg var på vej i en anden ret, og det synes jeg sådan set, det er nok en af de mest ubehagelige. Så der har jeg ikke fået brug for mit, men der havde jeg heller ikke lært det på det givet tidspunkt. Nej. Jeg lærer først mit på et vagtkursus oppe i Aalborg, tror jeg. Altså rimelig sent. De fede ting nu, at du skal have det, når du tager dit kørekort. Ja, bare når du tager dit kørekort. Men jeg tror stadigvæk, at der er rigtig, rigtig mange, der er så egoistiske omkring det her med at komme frem i trafikken, at de bare kører forbi. For det lader jeg mærke til i det sammenstød, der var nede i tunnelen. Folk de sørger kun for at sammenflæt og komme over til sig selv osv. Men det der med lige at stige ud, smide blinkeren på eller et eller andet i den stil, og lige spørge, har vi det godt? Jeg tror, det var tankeskud. Vi har sådan her flokbevidsthed. Ja. Og hvis du først ser en i flok, der har trådt ud. Nej, der ikke gør noget. Faktisk lige præcis det modsatte. Ja. At hvis først du ser en i flokken, der ikke gør noget, så gør vi resten heller ikke. Så gør vi væk. Resten heller ikke, fordi... Og det var faktisk en rigtig god tanke, for det giver god mening. Ja. Det giver rigtig, rigtig god mening. Men hvis der først er en, der stopper op, så skal flere, du nok også være flere, der falder af. Og det synes jeg nemlig er sjovt. Det synes jeg seriøst er skægt, det du siger der, fordi det har jeg nemlig registreret før. Det der med, vi er flokvæsener, vi er flokdyr, vi er så meget, ikke? Og lige det der, som du siger der, med at de andre kigger den anden vej, så kigger jeg også bare, så er det nok ikke noget galt, der er nok ikke. Men jeg kan love dig for, at folk skal nok lige bremse ned og kigge, om der er blod, om der er action, om der er noget, de kan filme, eller et eller andet i den stil, ikke? Jamen, hvad var det? Var det ikke, jeg havde et raserianfald fra en,
altså, der gasset op og gav mig fingeren alt muligt, fordi jeg holdt ind til siden. Jamen altså. Hvad der galt lige at holde ind til siden? Og det skal du skal i hvert fald ikke holde ind til siden, fordi du laver kø i den anden ende. Prøv at det er et sammenstød, der er nok en årsag til det. Ja, det vil sige, var det ikke her, da der var den her togafsporing over på Sjælland, hvor det var det, politiet egentlig havde haft største opgave med, var at dele bøder ud til folk, der havde filmet. Jeg kan ikke huske det. Der har i hvert fald været en eller anden sag. Ja, men jeg kan godt forestille mig. Hvor der var en eller anden ulykke, hvor at det politiet egentlig havde været ude sådan at sige, var at de var rigtig kede af, at det de skulle egentlig have, at det der blev største brug mest tid på, var at give bøder til folk, der, fordi det var egentlig med, at de stoppede på motorvejen og filmede. Det er så uhensigtsmæssigt, også det der med, at du kommer over i den modsatte side af trafikken, ja, og begynder at lave kiggekø. Hvad fanden sker der for det? Kom nu videre. Altså, folk er døde. Du får ikke hjælp, hvis det er, at du lige pludselig har brug for det, fordi du er over på den anden side. Du har intet med sagen at gøre. Du er ikke involveret eller noget som helst. De har ikke dit navn eller dit nummer eller noget som helst. Kom nu videre. Hvorfor skal du have de der incidenser der, hvor du lige pludselig et par år efter, kan det sågar bare være, at lige pludselig skal du bruge det der psykologhjælp, fordi du har holdt op i en kø og kigget på noget, og du er blevet traumatiseret. Eller du kunne sgu lade være. Så er der opstået kiggekø og sådan noget med. Ja, og nu er der så en trafikuheld i den modsatte retning, fordi at den der kiggekø har gjort, at folk de har så ramlet sammen, fordi at der er nogen, der ikke lige har været opmærksom på. Ja, men det er simpelthen... Men sådan er vi folk nogle gange. Vi er meget specielle efterhånden, synes jeg personligt. Det er bare min optik og konstatering. Og især i trafikken, fordi jeg som sagt bevæger mig så meget herude. Ved for eksempel at være i Aarhus. Ja. Og være ude på... Jeg kører ikke så meget med busser længere, fordi nu går jeg ikke skole der længere. Nej. Men da jeg gik i skole ude i Skejby, det ligger ude på hospitalet. Ja. Så det var jo som regel at ringe vejen. Og når der kommer et udrykningskøretøj der, det gør der relativt ofte. Ja. Og se hvor gode folk i Aarhus er til det der med at fatte, hey, der kommer en ambulance, det kan være, at vi skal flytte os. Ja. Det er altså noget, det danskere kan være elendige til. Jamen, er den der forståelse altså, for? Fuldstændig enig, eller kig dig i spejlene og konstatere, kommer der noget bagfra. Bare observere en gang imellem, fordi lige så er de der bare. Ja. Og det, som du siger, jeg har oplevet det flere gange, hvor jeg sidder og signalerer med armen ud af vinduet og forsøger at indikere, at de skal over til den anden side, trækker selv ud i rabatten, og wuff, så kommer der lige en ambulance. De når ikke at registrere noget som helst. Og jeg har fået en vinkende hilsen fra en ambulance på et tidspunkt, hvor der var stor afstand imellem bilerne, men de observerede ingenting. Den første, jeg stødte på, sad og glod ned i sin mobil. Ja. Så det er klart, du ikke registrerer, at der kommer en ambulance med fuld skrue bagfra. Så tog jeg helt ud i rabatten, så den kunne få forbi. Og hende, hun var nærmest ved at køre i grøften, ikke, da hun vågnede op. Det sjoveste, jeg oplevede sådan noget, var, at jeg kørte i en bus på et tidspunkt, ja, hvor det var, at bilen bagved ikke var opmærksom på, der er forskel på, om en bus holder ved et busstoppested, ja, eller om den holder for en fodgængerovergang. Han havde ikke fattet, at bussen holdt, fordi der var fodgængerovergang, hvor folk var ved at gå. Ej. Så han ville lige køre udenom bussen. Det ser ret sjovt ud, når sådan en bybus den slår skarpt til venstre. Han blokerede ham simpelthen, ja, fordi det kunne være gået grueligt galt. Det kunne det jo, og det er det, jeg ikke forstår engang imellem. Det er det der med, at vi har bare så travlt med at komme frem i trafikken. At jeg har nemlig oplevet det der. Også når du har en stor lastbil med katastrofeblink på, eller rotationsblink, eller arbejdslys på, der forsøger at bakke ind et sted. Folk er fuldstændig lige glad med, om den her bliver ved at bakke. Så kører de ned og blokerer den i de positioner, hvor den en eller anden sted skal bruge for at kan dreje rundt i det her sving, i stedet for at holde den afstand. Der på et tidspunkt, så bliver jeg simpelthen så træt af det der. Jeg begynder at tage to vejbaner. Jeg har en 6 meter lang bus, så for mig er det nemt nok at kan blokere, ikke også? Så jeg kørte simpelthen på tværs af trafikken, og trafikken begynder at dytte af mig. Lastbilchaufføren, han fik den arbejdsplads og den arbejdsro, han kunne få over fra mig, hvilket var den vej, han skulle dreje i forvejen for at kunne knække den ind. Så han kom rimelig hurtigt af vejen, og så drejer jeg på plads igen. Men jeg kan love dig for, at folk de har forsøgt at overtage mig, overhale mig og alt muligt. Jamen, jeg kan simpelthen ikke forstå, hvorfor man skal have så travlt. Fordi hvis lastbilen er nede på hvis jeg kan blokere trafikken med 6 meter, hvad kan en lastbil så ikke med 18-20 meter, ikke også? Altså, jeg vil sige, de sjove er også bare, at nogle af de lastbiler, de har det ikke. Jeg kan huske, det var live i Skanderborg. Ja. Der, når vi skulle have varer, var lastbilchaufføren altid sådan, kom ind, så må jeg egentlig holde dig ude, fordi der er, hvor vi sådan, du holder dig ude. Og så gik min mester så normalt ud og diskuterede med P-vagten. Fordi det var sådan et eller andet med, at der var... Det var en grå zone. Reelt måtte de ikke holde der. Nej. Men der, hvor de skulle, altså som... Han gik ud, og så snakkede han med den der... Jeg kan huske, han på et tidspunkt på P-vagten. Okay, men hvis vi skal gøre det lovligt, ja, hvis vi helt lovligt skal have varelevering, ja, hvor skal han så holde henne? Ja. Og så stod hun og tænkte lidt, og så kunne hun så pege på en gade 1,5 kilometer væk, hvor det var, at der måtte han egentlig helt lovligt holde og læse varer af i den tid, det ville tage at læse dem af. Og vi sådan lidt, og hvordan forventer du så, når vi sådan en vinterdag får 96 nye cykler hjem? Eller sne, og for den sags skyld også bare... Det, lastbilchaufføren skal jo også tjene sine penge, ja, på en eller anden måde, ikke? Har du nogensinde prøvet egentlig at skulle hjælpe med at skubbe en lastbil fri? Nej, aldrig. Jeg prøver bare at trække en firehjulstrækker fri. I sig selv, det er et problem. Eller kan være et problem. Jamen, jeg vil sige, at jeg nemlig oplevede det. Det kunne jeg synes, det var det sjove, var, når de...
når de der lastbilchauffører ikke lige havde styr på, der kan være skiftende, hvad hedder det, greb, ja, alt efter om du har fuld last eller ingen last. Ja. Så det skete nogle gange, at når de havde læsset alt deres ting af, så havde de ikke længere vejgreb til at kunne køre ud af vejen. Nej, ja, det er jo klart. Ja. Ja, det er jo klart, når de, ja, når de kan komme ind med alt det læs på, så får de jo trykket sig ned. Ja, ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Det er sådan, man føler sig lidt underlig, når du sådan kommer en lastbil på. Kan I lige komme ud og hjælpe med at skubbe? Det er 18-12, du snakker. Ja. Så som regel er det ikke noget med at skubbe, som regel er det med at finde et eller andet, man kan lægge ned under hjulene, ja, sådan kan få greb. Ja, sådan kan få greb, lige præcis. Det er lidt sjovt. Men også det med at skubbe er så naturligt en ting at sige, så det kan man spørge. Ja. Hjælp med at skubbe? Nej, vi kan ikke hjælpe med at skubbe, men vi kan godt hjælpe med at komme Vi kan godt gøre noget. Jamen, jeg synes nemlig, det er sjovt, fordi det der med, jamen, jeg har brug for et skub. Ja, så kommer folk springende ud. Ja, det er altså lastbilen over. Okay. Eller bus, for den sags skyld. Til problemer med det. Okay. Mine forældre bor over for en... Det hedder det Via University College. Okay. Ja. I gamle dage hed det Ingeniørhøjskolen. Okay. Og der var der en dag, fordi mine forældre bor lige overfor, og min far har en firmabil til at holde i indkørselen. Ja. Så kommer folk ret tit over og ringer på, hvor de skal have hjælp til et eller andet. Så vi har oplevet mange forskellige, der skulle have hjælp med enten at blive gravet fri, eller skubbes i gang. Nå. Eller sådan et eller andet. Vi har også bare engang haft en afrikaner, der overnattede, men bare lå på vores græsplæne i forhaven. For der var tre, hvor der var skygge, og det var så varmt den dag. Okay. Det var cool. Nå. Men der kom der simpelthen en mand over skulderen fra sådan lidt, jeg har ikke noget strøm på min bil, kan du hjælpe mig med at skubbe mig i gang? Ja. Og det prøver de, og det kunne simpelthen ikke lykkes. Så kan min far da tanke om, han havde ikke nogen startkabler. Men det er det gamle med, at du kan jo slæbe en bil i gang. Ja, det kunne man nemlig. Det så kunne det, du i gamle dage. Det må du jo vist nok ikke i dag, tror jeg. Jamen, det var en gammel spade, han kørte. Jo, men det må du ikke i dag. På grund af filter og nogle forskellige ting. Jo, og noget med, at de må kun oplade, ja. Ja, lige præcis. Men det var en ældre bil, så den sang, så den sagde, det kan vi godt tænke. Vi prøver at trække. PS, der er ingen af os, der er mekaniker, derfor har vi ikke helt styr. Vi har bare hørt, det må du ikke tage derfra. Men det der så er, at min far får bundet det her reb fast, og de sådan kigger begge to på det. Og så kører min far, og han synes lige pludselig, det går da meget godt. Og så kigge i bagbu, hvad hedder det, op i bagspejlet og konstatere, at bilen holder det samme sted, men han har revet kofangeren. De fik altså ikke fat i en bærende del, tænker jeg så. Nej, de har ikke glemt. Det minder mig, jeg vil sgu se det. Og min far kom ud fra sådan meget, nej, undskyld, må vinde ud af, hvad der er der. Og ham der kunne sådan lidt, ja, nå. Ja, heldigvis var det vist ham, der ejede bil, der selv havde bundet det fast. Han kunne bare konstatere, at det var hans egen... Det var egen fejl, ja. Egen fejl, at der, ja. Var ikke, der blev ikke nogen større sag ud af det. Nej. Eller andet. Det var bare sådan lidt, ja, nu skal jeg nok hjælpe dig. Rush! Det var kofangeren. Nej, det lige præcis noget af det samme har jeg prøvet. Jeg havde sådan en Peugeot 106 Rally. Ja, det er en hyggelig bil. Og den er eddermame lille, og den er eddermame vild. Den flytter sig. Det gør den. Det gør den. Den er fed. Problemet er, at den her skørtesæt på, og det her skørtesæt om sne og vinter, var ikke særlig praktisk. Nej. Så jeg prøver med den her bitte bil at køre ind et sted, hvor stort set alt, hvad der hedder fjulstræk, kunne komme ind. Jeg boede samme sted. Og så lyser ind i en masse fat, og den glider bare ud og ud og ud, mere ud i hårde snebolde, snekugler, is og noget. Så tænker jeg, det var da sørens også. Hvad djævlen gør så? Nå, men der kommer en traktor forbi, han smider en kæde på. Hey. Så siger det bare bim, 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 og så stod min kofanger op, bim, dum, og så fløj den væk. Og så sad han inde i traktoren og grinede, og jeg sad inde i køretøjet og tog bare, uanset hvad jeg gjorde med det ret der, det var fuldstændig under orden. Den gravmaskine, der fik mig fri, så kunne jeg tage hjem og konstatere, at min køler var fuldstændig smadret og alt muligt indenunder. Ja, nedtur. Men sådan, jeg har selv haft sådan en 706. De er rigtig sjove. Ja, måske ikke. De flytter sig. Ja, det gør de. Altså det sjoveste er også, at de ligner ikke nødvendigvis, de kan flytte sig. Nej. Så der er nogen, der sådan... Jeg tager dem for en undskyldningsprog, men en møgøse. Møgøse tager dem lidt. Jeg holdt på et tidspunkt i Vejle, der er der sådan, når du kommer af motorvejen, der er der sådan nogle lyskryds, der er ret tæt imellem. Ja. Og der holdt jeg så ved siden af sådan en, hvor det var tydeligt, at det var... Brian? Nej, jeg vil sige en rig møgunge, der havde lånt fast Range Rover. Okay. Og han holdt altså med den her Range Rover, hvor du kunne se, at hele bilen, hver gang han gassede, den tippede sådan her. Okay, det har været en motor, der ved fremad. Der var en motor, der ved fremad, og så er det, som min kammerat sagde, det der, det skal han ikke have lov til. Så ved man godt, at ens kammerat selv ved, at man sidder i et meget hurtig køretøj. Og du sidder med en meget god chauffør. Ja, ganske rigtigt. Før han var over lyskrydset, var vi to lyskryds længere henne. Jamen det er så vildt. Hvis du ikke har nok vægt i den, så kan du ikke få ordentligt vejgreb. Det sjove også der. Den fitter så meget, hvis du ikke gør det ordentligt. Men det sjove der var også, at det tydeligt var, det var ikke hans bil. Han var ikke vant til at køre den, så han kunne sagtens holde ved et lyskryds og bare rum, og få den til at lyde af alt muligt. Ja. Men med det samme, det handlede om at koble ud eller noget som helst. Så var der ingenting at komme efter. Så var der ingenting at komme efter. Nej.
Vandet kan ikke lige siges. Det kan godt være sådan en lille bil. Det kan godt være en lille. Ja. Den kan godt rumme 3 basketballspillere. Okay, det er rimelig godt gået. Ja, ja. Altså inklusive dig selv. Inklusive, altså mig som fører. Basketballspiller. Så en dejlig centerbasse på lidt over 2 meter og 100 plus kilo på. Hold da op. Ja, så begynder den jo også at veje godt til. Jo. Så har den jo godt vejgreb lige pludselig. Ja, ja. Så begynder den. Og så to guards om på bagsædet. Ja. Problemet er den bare, det er lidt sjovt, at min havde ikke bagdøre. Nej, det havde min heller ikke. Så sådan to på... Når de skal kravle ind, så måsen bakkes måsen ind på bagsædet. Det er altså lidt skægt at se. Det skal ikke, men det var, altså, de var ret glade for at få et lift, for det var sådan... Det var efter heller en, det end ingenting. Det var efter en kvartfinale i Næstved, og så hjem til Horsens. Okay. Sådan en, tror jeg, havde været en torsdag aften eller et eller andet. Så vi landede i Horsens sådan klokken omkring midnat. Ja. Og de havde altså lige spillet sig i semifinalen og var på det tidspunkt godt trætte. Ja. Så der var det bare ret bare at kunne hoppe ind i en bil på en eller anden måde. Og komme hjem. Og komme hjem. Ja. I stedet for. Alternativet havde været, at de skulle cykle. Så er det altså langt. Nu har vi jo siddet og snakket køretøj og køre. Ja, vi snakkede om alt muligt andet, det der egentlig var planen, for vi skulle lige snakke om vlogging. Så nu kan I se, hvor galt det kan gå, når det er, man tager højde for, at man har en plan. Og man tager udgangspunkt i en plan, og så tænker man, det er det, vi prøver. På den anden side havde vi jo nogle planer overhovedet. Vi begyndte bare at snakke. Nej, altså i går, der sad vi lige hurtigt og spyttede ud. Hvad skal samtaleemnet være i dag? Jamen, det skulle være vlogging. Okay, koncept omkring vlogging. Yes, lad os prøve det. Vi har også snakket om, at på den her livestream over på vores Galaxy-kanal, at den skulle have lov at have et fast emne, som kunne fixere os. Men så skulle vi have lov at have nogle afstikkere. Ja. Og det har været vores grundelement fra starten af. Fordi vi vil ikke bare holde os til, hvis der ikke er noget at snakke om i forhold til Galaxy, jamen så skal du have plads til at snakke om den. Altså Galaxy behøves jo ikke altid at have det sidste nye, altså det er jo ikke en nyhedskanal for filmen da. Så kan det være, at vi gemmer noget til næste måned, så er det lidt mere fylde. Så kunne det være lidt sjovere, ikke? Vlogging. Jo, ja, vlogging, og det at vi laver en masse af dem med afstikker der, det gør vi. Det gør vi. Det kan man lige så godt vende sig til, og det gælder desværre også dig, Thomas, hvis du kigger den her. Han har nemlig været efter mig. Jeg synes, I laver mange afstikker. Ja, det gør vi også. Det gør vi. Men det er det, man ved ikke, hvor det tager os hen. Det nogle skal have lov altså, at være. Skal have lov at være frit. Det er det, lige hvis man smager en god dessert. Ja. Så den smager godt. Den skal lige have lidt mere af. Og lidt mere af. Ja, ja. Før du har set dig, der spiser et helt fedt kage. Ja, lige præcis. Og så fordi det smagte godt, det var sjovt, det var spændende, det kunne godt bruges. Det er lidt svært at tage den her sure bøf eller gamle osteole eller et eller andet, og så sætte ind på bordet og så sige, det er den her, du skal spise. Men det er egentlig ikke det, jeg har lyst til i dag. Jeg har faktisk lyst til den lavkage, der står lige derovre. Ved du hvad, så piller vi ved den lavkage ude med Ole, sådan. Så tager vi lavkagen ind, og det er så det, der skete her. Ja. Så lad os hoppe tilbage til vloggen, på trods af, at vi faktisk havde noget meget sjovt, om det kom omkring mad. Men ej, kom nu. Kom nu, skal vi se den. Ja, nu er du begyndt på kokkeskole. Jeg er begyndt på kokkeskole, lige præcis. Eller kokkeskole. Jeg er begyndt på... På lige fange en titel. Er klar? Ja. Aarhus Tech Skolen for Trends og Gastronomi, som gastronom med speciale i smørbrød og catering. Og hvad kan du underskrive dig selv som? Kok. Fancy lang titel, jeg kan ikke skrive under nogen steder, det kan jeg godt sige. Smørbrød Schumfru, tror jeg også godt, jeg kan kalde mig. Ja, jo. Kantinemedarbejder, cater. Så du er sådan all around, det er faktisk en hel vej rundt om. Det er jo bare sådan en det fantastiske i, at det ikke er en beskyttet titel, så du kan kalde dig, hvad du har lyst til. That's smart, okay. Ja, jeg skal lige have styr på, at mine nøgler ikke bare lige ryger ind ned i brødet, sådan der. Yes. Men der skulle vi i går nemlig lave mad, og det var det der med en surbøf. Det gik ikke særlig godt for mig. Nej. Jeg begik ikke en fejl, men jeg træffede en beslutning, der hed, jeg ville prøve at lave mad på gaskomfur. Oh. Og det er jeg nemlig ikke vant til, nej, og har aldrig gjort det. Er jo bare sådan her, og så sådan der. Så det var lige at have noget, og der må jeg konstatere... Der er ikke noget eftervarme. Nej, så skal du tage det af helt, eller du skal slukke for gas. Eftervarme i min optik, det er jo, at du lader den stå på dit termerisk komfur. Der er stadigvæk efterlandskaber i. Men da det, du har eftervarmen på gassen, er jo den varme, du har fået i panden. Ja, som værende den eneste. Ja. Ja. Hvorimod den absorberer komfuret. Nå, ja. Undskyld, han er ved at sige noget. Det var det. Det var bare, at det gik ret meget galt. Gjorde det? Af kartoflen. Fik du sveden bøk? Ja, jeg fik, det skulle være en... Her er det så også der, hvor fancy navnet ting har. Det skulle være en kotelet jardinade med garniture. Det vil sige en pandestik, hvad hedder det, kotelet med noget tilbehør. Hvorfor sagde han ikke bare det? Fordi det skal være fransk. Så film med Hullaby. Ja, det er godt. Blæ, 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 blæ. Ja. Som Joey vil have sagt. Blæ, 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 blæ. Det var også det, jeg sagde. Auf den Begitzel. Nej, hvordan er de siger den der CBB-reklame? Auf den Schnitzel Begitzel. Aldrig set. Ja, men der, ja, kartoflerne, de blev udkogte, og koteletten blev overstegt, og sovsen blev jævnet i ovnen. Så alt, der kunne gå galt, gik galt. Gik galt. Hold da. Det var ikke... Der var læreren ikke sådan en, der stod og klappede, eller puttede de små putte sammen. Nej, det jeg så synes, der var det gode, var, at jeg nåede for sagt det på forhånd. Ja, det her nok mere et lærerigt måltid. Hvilket gjorde, at det blev ikke havlet fuldkommen igennem, men hun var også mere, ja. Kog kartoflerne lidt mindre. Sådan. Sådan. Og så har vi så at lave
emneskifte. Nej. Bøffen. Vi skal... Jeg var færdig med den. Var du færdig? Jeg var færdig. Godt. Så tager vi emneskift. Emneskift. Og så har jeg lyst til at... Nu fritter jeg dig først, så kan du fritte mig bagefter. Okay. Hvordan har du fundet ud af, at du vil vlogge, som du gør? Det har taget noget tid hen over tiden. Hvad mener jeg med det? Jeg vil gerne starte helt fra bunden af. Prøv at se, om jeg kan gøre det her kort. Det vil jeg gerne prøve på. Jeg starter med at undersøge noget omkring Ghana, fordi jeg har en kammerat, der fortæller mig, at vi skal til Ghana og lave nogle husprojekter. De her husprojekter er så ikke... Det har taget arbejde over flere 8 år eller sådan noget. Så vi arbejder stadigvæk på det. Men han bare gerne have undersøgt det, for jeg sad over ved ham og sagde, jamen de alle sammen, de bor der i lerhul dernede. De har ikke engang stikket strøm, så det er vel en generator, der står ude bag ved hakker. Der tager du fejl. Ghana er et meget, meget stort fremskridtsland og alt muligt andet, og de er på vej i opsving. Derfor skal vi derned og lave nogle hus på et tidspunkt. Godt. Jeg skal finde ud af noget om Ghana. Hvad gør jeg? Jeg går ind og så skriver Ghana, og så finder jeg en vlogger. Fældig en vlogger. Og det er åbenbart en, der hedder Brit Life, tror jeg, eller Bridge Life, eller sådan et eller andet. En pige, hun har en sminkekanal, og sammen med sin kæreste, så har hun en vlogging-kanal, hvor de tager ud og vlogger og forskellige ting og sager omkring. Det var faktisk hendes kæreste, jeg faldt for. Han har sådan lidt den samme personlighed, ting noget omkring sig, som jeg har. Så ham sagde, jeg murte mig meget over. Så tænker jeg så, nu har jeg set dem i et stykke tid, og tænker, det kan jeg vel et eller andet sted også gøre. Det er vel ikke så svært. Jeg tager min telefon og et gammelt kamera, og så begynder jeg at lave nogle forskellige danske klip, som jeg sådan tænkte, det er testkørsel det her, for at finde ud af, hvad har jeg af spænding? Kan jeg lave noget spændende? Kan jeg finde programmer og så videre, kan computer køre det og alt det her. Det var en finger i jorden for at finde ud af det der. Så finder jeg stille og roligt ud af ved at snakke med nogle folk omkring det her med forskellige personligheder, forskellige vlogger, prøve at følge nogle forskellige mennesker og se, hvad de forskellige laver. Og jeg havde faktisk dengang, der var inde omkring Ghana, der kom jeg hen over ham her, der hed Casey Neistat. Og jeg kunne simpelthen ikke personligt tage ham, han lignede en fransk arrogant djævel. Han er meget speciel. Enten er man vild med ham, eller også er du ikke. Og jeg var ikke vild med hans personlighed, for det var det, jeg på udkig efter til at starte med. Problemet er så, det der er en, der kommer og så siger til mig, prøv lige at kigge på ham her. Jeg siger, jeg anede ikke, hvem det var på det tidspunkt. Da jeg så et billede af ham, så vidste jeg udmærket godt, hvem det var. Jeg vidste bare ikke, det var det, han hed dengang, da jeg sad og surfede rundt. Jamen, jeg har jo kigget på ham, siger jeg til ham. Så siger han, lad være med at fokusere på ham, men prøv at se de ting, han gør. Prøv at se de, hvad hedder det, redigeringsegenskaber, han har, er helt ekstremt. Det der det geniale ved Casey Neistat er, at han jo oprindeligt kommer fra filmbranchen og er egentlig professionel filmmand. Og derfor og reklame. Reklamemand. Ja, også. Og har taget det ind i vloggingen øje med og bruger de redigeringsmetoder. Ja. Og derfor synes jeg også, at hans teknik... Hans tekniske ting er super spændende. Sindssygt spændende. Ham som person synes jeg ikke er særlig interessant. Nej, sådan har jeg det nemlig også. Og det sindssygt god historiefortæller. Mm. Og det synes jeg lige, at nu bliver det lige et afbræk interessant ting, når man snakker om vlogger, er, at jeg føler lidt, der er to forskellige årsager til, at man kigger med ved en vlogger. Ja. At enten så kigger du med, fordi det, de laver, er visuelt spændende. Eller også så kigger du med, fordi at deres personlighed og deres fortælling er interessant. Og så kan du være heldig, at du finder nogen, hvor det går op i en højere enhed, og begge dele er fascinerende. Ja. Så synes jeg nogle gange, man støder på nogen, specielt hvis det er mindre vloggere, hvor du så kan fange, okay, du har personligheden. Ja, lige præcis. Og det vil jeg sige, det, hvis jeg skal hive det op på min egen kanal, ja, er, at der tror jeg måske også, at folk nok mere ser med på, at på grund af, at det er mig, end de ser med, fordi det er flotte, spændende videoer, fordi det er det sjældent. Okay, det giver så også en god forklaring, fordi jeg sad og tænkte, jamen altså, jeg personligt kender Svante, og jeg personligt var meget fascineret af, at han lavede en 5-dages uge, hvor han havde kommet op med en nyt tekst, hvor der stod mandag nede i hjørnet, og det synes jeg jo bare var mega fedt. Jeg var vild med mandag, for det var der, hvor han åbnede op. Resten af ugen, det var sådan lidt fældigt i min optik. Men det at komme ind og høre noget omkring netop det, som han sidder og snakker omkring sig selv og hans egen, der var en lille nip til hans religion ting og noget. Og det synes jeg fortæller mig noget om ham, som for mig er en spændende ting. Tilbage til Casey Neistat, hvor jeg faktisk i sin tid slap. Jeg sidder og kigger på det Casey og konstaterer bare, at jeg bryder mig ikke om ham som person. Det gør jeg altså ikke. Fordyber mig så i hans fortælling. Hans måde at fortælle på historiefortælling. Det er lige morbrændende skarp i. Det er han altså. Han kan nogle ting. Det kan han. Så hvis du ikke kan lide hans personlighed, så kan du måske lide hans historiefortælling. Hvis du ikke kan lide hans historiefortælling, så kan du måske lide hans redigeringsmetoder. Hans visuelle, som Svante siger. Jeg tænker så, det var lige godt pokkers. Så begynder han så åbenbart, han laver en af de her collabs, som vi alle sammen kalder det, med en person, der hedder Peter McKinnon. Hans personlighed er jeg falden. I fanboy mode. Ja. Der er ligesom i advaret. Ja, lige præcis. Fanboy mode coming up. Den personlighed er jeg dybt fascineret af. Det er jeg simpelthen. Han har sjov, han har spas, han har lir, han har hans måde at gøre tingene på. Han er ikke sådan visuelt, sindssygt visuel, men han har, ja, han har, jo, det er han til en vis grænse, men ikke så meget som Casey. Han er visuel, det jeg godt kan lide ved Peter McKinnon, ja, er, at han er visuel, når det giver mening i hans fortællelse. Ja. Han er ikke bare visuel for at være visuel. Nej.
Fordi det er der nogle gange, der er ikke noget, jeg hader mere end en vlogger, der smider en montage ind, bare fordi den er fed, men den har intet med historien at gøre. De laver en række super fede klip, ja. Men det har intet med indholdet eller fortællingen at gøre. Ja, okay. Så er jeg også sikker på, at jeg forstår, hvad det er, du mener. Fordi en montage kunne også være et kort klip af en montage, hvor de for eksempel byggede et eller andet, eller monterede en vandhane. Eller nej. Jeg snakker om en montageklipning. Godt. Super. Jeg skal bare være sikker. Jeg er stor fan af Peter, og det er jeg. Jeg er helt vild med hans personlighed, hans puff, hans power. Jeg er vild med, at du kalder ham Peter. Ja. Og ikke Peter. Fordi altså... Ham der er Peter McKinley, ikke? Ham der er Peter McKinley. Kender ikke det? Ja, Peter fra Canada. Ja. Har du hørt om ham? Nej, det har jeg ikke. Peter McKinnon, har du hørt om ham? Ja. Okay, så er det så derfor. Men Peter McKinnon, Canada. Slutbrud. Han kan noget. Han kan noget. Det kan. Og der faldt jeg så for vlogging og begyndte at køre lidt mellem Peter og Casey for ligesom at finde mit standpunkt i forhold til det med. Fordi det her var jeg begyndt at redigere og alt det der. Og der gik faktisk rigtig lang tid, før jeg brugte tid på at studere andre tuber. Det gjorde der. Er det nu, fordi du har snakket så meget om Peter McKinnon, har jeg været ude ind og tjekke ham ud? Ja. Jeg ryger lidt i det samme problem som med Casey. Jeg er ikke så vild med hans personlighed. Er du ikke? Nej, okay. Men det er så fordi, at jeg stødte på hans ven, Matti. Oh. Han der finder. Jeg kan ikke udtale hans efternavn. Nej, det kan jeg heller ikke. Og ham kan jeg rigtig godt. Ham kan du godt lide. Ham er jeg vild med, fordi han er lige lidt mere rolig. Nå, ja. Det, han er nemlig lige for rolig nok til mig. Ja, han er lige rolig nok. Men han har stadigvæk nogle fede pointer, det har han. Og jeg kan godt lide at se ham gang imellem. Men han er lige det der lidt mere... Og det er nok bare der, hvor man kan kende ham. Jeg er nok bare typisk set lidt gammel, lidt rolig mand. Jeg har ikke behov for det der... Punch up! Nej, det skal komme ned fra maven af. Ja, men altså... What's up, everybody? This is Peter McKinnon. Jeg var bare med ude i ketchup. Nå, ketchup. Ketchup, here's coming something. Jeg siger for øvrigt undskyld til lytterne på lydsiden, for det var måske lidt højt. Nej, der er sådan en, der skulle gerne være sådan en limiter derpå, og der skulle gerne være sådan en hold den nede ting. Okay, godt. Uanset hvad, han siger undskyld for i tilfælde af høj lydudgivelse. Sådan en headphones users be aware, det skal det ikke. That's coming up. Jeg har set de to, og så har jeg taget min vlogging-udgave fra noget af det. Men jeg har så taget og båret noget ind i det selv også, fordi jeg har prøvet nogle forskellige ting og sager. Jeg har prøvet det her, som Peter han har lavet, hvor han laver en time travel. Nogle forskellige ting og sager, som jeg har set forskellige steder, men har konstateret. Altså, det visuelle, det er måske ikke så meget der, jeg skal lægge mit, fordi det er jeg ikke. Jeg er ikke super god til at bruge tid på det visuelle, men jeg bruger lang tid på at klippe og redigere i forvejen. Jeg kunne godt tænke mig at halvere min tid, så jeg faktisk havde tid til det sjove. Af en eller anden syg årsag. Og jeg kunne også godt tænke mig at have tid til andre ting og sager, end bare skal sidde inden for en computer, hver gang jeg har skudt en sekvens. Og jeg ville gerne have haft, at jeg havde lagt noget mere op, men jeg er bange for, at jeg sakker bagefter hele tiden i forhold til. Pointen var, at jeg skulle have lavet en om ugen. Og hvad der kom ud over det, jamen det skulle bare være bonus. Hvordan du har planlagt dit indhold, sådan at det stadigvæk er aktuelt, for det er noget af det, jeg synes, der kan være det farlige ved vlogging, er, at man hurtigt kan komme bagud. Jeg har valgt det her uformat, hvor jeg siger, at jeg vlogger mandag til fredag, og så lægger jeg det ud mandag, altså den næste uge. Ja. Det er lige så godt, jeg så kun har lørdag og søndag til at redigere det. Ja. Er det tilstrækkeligt for dig? Ja, og jeg har opbygget et workflow, hvor det er, at det giver mening for mig. Ja, vi bruger forresten det samme på redigeringsprogrammet. Men du kan så også se, som jeg siger med, at min stil er også mere personlighedsbaseret end visuelt, at jeg er jo ikke ret, der bliver ikke brugt mange timer i redigeringsprogrammet fra min side. Nej. Det er primært lige at skære start og slutninger fra og klippe nogle ting i midten ud. Ja. Det er egentlig det, jeg primært gør, så sætter jeg en auto på. Og de der dage, det er ikke fordi, der bliver brugt lang vild tid på at klippe og finde ud af det her, hvordan passer det sammen. Altså, nej, og det gør jeg nemlig. Ja, jeg kunne godt tænke mig at bruge mere tid på. Men så var min tanke netop at gøre, som jeg gør i dag, at så skal det kun være en daily vlog. Så skal det være en dag, hvor jeg koncentrerer mig om at optage, og så må jeg gerne, fordi jeg holder den stadigvæk aktuel, ved at den stadigvæk kan komme ud om mandagen, men jeg fokuserer så kun én dag på at optage, og så lægger mere tid i at optage, så jeg er sikker på, at jeg har de rigtige klip til min redigering. Ja. Fordi jeg før nogle gange været den der, hvor jeg bare har optaget alt og tænkt, det kan være, jeg får brug for det. Sådan har jeg det også. Altså, jeg har svært ved at finde ud af exakt, hvad jeg skal optage, når jeg optager. Og det, jeg har fundet ud for mig, er, det handler om, at jeg skal finde ud af på forhånd, hvad er historien, jeg vil fortælle. Ja. Og hvis jeg ved det, så ved jeg, hvis jeg ved, hvad historien, jeg vil fortælle, er, så ved jeg også, hvad jeg vil have med i den historie. Ja. Og så kan jeg udvælge, hvad klip jeg vil have. Ja. Lad os nu sige, at det er en daily vlog, og du står op om morgenen, du ved, du skal ned til Fredericia. Hvad har du optaget indtil videre? Jeg har optaget en introduktion. Ja. Jeg har optaget, så hvad jeg har lavet inden jeg tog afsted. Ja. Det er noget, så kendt. Det vil også være introduktionen, er det ikke? Nej, fordi det er, hvad jeg egentlig har beskæftiget mig med, indtil vi skulle afsted. Ah, okay.
Og det er, at jeg har lavet noget så kedeligt, som at jeg har renset min altan for duelort. Ej. Men jeg har ikke rigtig opdaget det. Jeg fortalte om det, fordi det ikke der har været det. Men der er kommet nogle korte opdateringer. Ja. Og så har jeg... Okay, så det er igen det samme ting, du kører? Det, der er for mig, er, at jeg kører en historie, som jeg kommer med løbende opdateringer på. Ja. Tror jeg egentlig er min stil. Frem for det her med... Kunne jeg så godt have sat en timelapse op, hvor man kunne se, hvordan jeg rent gjorde min altan? Lige præcis. Det har jeg for eksempel ikke gjort. Det var en af de tanker, jeg vil have... Det vil jeg helt sikkert haft med. Ja, det kunne man også godt, men det er nogle gange overvejet det her med, gider folk reelt se det? Er det kan det gøre spændende? Nej, altså og hvor man skulle til at sige nej. Timelapse, det er jo et par sekunder, den får lov til at køre, og så er der emneskift igen. Ja, det var heller ikke det, at jeg rensede min altan for duelort, der var i historien. Nej. Det var også bare noget, jeg havde foretaget mig. Ja. Hvor det er, at jeg tænkte på, jamen jeg skal have flere klip fra selve aftenen hernede, have fat på folk og hvad vi laver. Okay. Det er det, der er det interessante, fordi det er det, der er hovedpointen. Yes. Det er jo, at vi skal hernede og gøre det hernede. Yes. Og det er også derfor, jeg synes heller ikke, det ville være interessant at lave en timelapse af hele vejen herned. Nej. Selvfølgelig er det heller ikke det. Men at jeg vil have forsøge så vidt muligt at få en masse klip fra, at vi laver en masse forskellige ting. Og der kunne det også sagtens være, at man laver noget fed montage af, at der bliver grillet, eller der bliver spillet et spil, eller hvad det end måtte være. Ja. Fordi jeg, når jeg personligt går i gang, jamen altså, jeg skyder lidt her, så skyder jeg lidt der, og prøver at se, hvad jeg kan få ud af det i redigering. Men det, det er jo lige præcis det, der tager mig så dels lang tid. Jeg skal sidde og klippe alle mine mellemrum ud, det er en ting. En anden ting er, at jeg får ikke brugt alle mine klip, men jeg har en dels masse til at lægge. Jeg har alt for meget at vælge imellem, i stedet for at så sige, jamen altså, nu ved jeg, når vi kommer frem her, så vil jeg gerne med kameraapparat. Det får jeg bare aldrig gjort. Så bliver det sådan noget med, at vi stod der og gjorde vi sådan og sådan, og så får jeg lige noget info, og så render jeg rundt lidt og gør nogle mærkelige ting og sager, og så er jeg hjemme. Men det er så også fordi, du satser mere på at skabe historien i redigeringen, end at du har styr over den forhånd? Eller? Det er fordi jeg har svært ved, når du vlogger, når du redigerer på den måde, jeg redigerer på, har jeg meget, meget svært ved at forudse, hvad der kan eventuelt ske eller forhen for forløbet i historien. Mm. Jeg har svært ved at forudse forløbet i historien, fordi den kan forandres hele tiden jo. Det kan den, men du kan vel godt have en pointe, du kan godt regne ud, hvad du selv er interesseret i at fortælle, hvis det giver mening. Den skal lige prøve at krølle den ud og folde den sammen og så glat den ud igen, fordi... Du kan ikke vide, hvad der sker, det er rigtigt nok. Nej. Men du kan vel godt vide, hvad du er interesseret i at fortælle. Du kan vel godt vide, hvad dit fokus er. Lad os sige, at du skulle i Dyrets Sommerland. Hvad vil dit fokus være? Men det kunne være mange forskellige ting, alt efter hvem jeg skal være sammen med. Lige præcis. Lad mig definere det på den her, der hedder. Hvis jeg skulle, for eksempel, hvis nu siger, at det skulle være os fra Galaxy, der skulle afsted i Dyrets Sommerland, så vil jeg have fokus på, at det er os i Galaxy, der er i Dyrets Sommerland. Ja. Og jeg vil have fokus på medlemmerne, og på, hvad vi laver, og på, hvordan måske også hive fat i enkelte folk og høre, hvordan deres oplevelse er. Ja. Var jeg taget i Dyrets Sommerland for at teste forlystelserne, vil jeg måske mere have fokus på forlystelserne og have klip inden for dem og fortælle, hvordan de opleves. Okay. Det tror jeg ikke, jeg ville have, hvis det var, at vi var taget sted. Så tror jeg ikke, jeg ville fortælle, det her er Thors hammer, den kører så hurtigt. Her har jeg klip fra WoW, hvor vi hen, den var skide sjov. Nej. Der vil måske så mere hive fat i dig og sige, nå Brian, du har prøvet Thors hammer, hvordan synes du, den var? Ja. Eller kan du lige de her rutsjebaner, eller er du mere til? Ja. Og så lidt. Nu er det jo sådan, at tit og ofte, når jeg foretager mig noget, så bliver det med min datter. Mm. Og når jeg stiller hende nogle spørgsmål, så er hun ikke sådan helt... Og så også fordi, jeg ikke stiller dem på den logiske måde. Nej, du er ikke særlig pædagogisk. Jeg er ikke særlig... Tak for det. Det er nemlig korrekt. Jeg er ikke særlig pædagogisk, og jeg er ikke særlig sådan, tænker, det her det er måden at fortælle til et barn på. Det her det er måden at fortælle til en voksen på. Jeg fortæller det bare, som jeg selv vil have puttet det ud af munden. Det er sådan, jeg gør. Det er sådan, jeg handler. Det er også derfor, at jeg havner op med så meget skrammel i forhold til, hvad jeg skal gøre, når jeg skal redigere. Men i forhold til det med filmning og det med slow motion, det er ikke altid, jeg får det med. Det er ikke altid, jeg får en b-roll med. Det er ikke altid. Og jeg var meget opsat på at lave b-roll. Jeg var meget opsat på at lave dit og datten. Og jeg må ærligt tilstå, jeg har svært ved at få alt det presset ind. Det har jeg simpelthen. Jeg ved ikke, hvordan eller hvorfor, men det har jeg. Jeg synes, der er for meget teknisk klippen at gøre, og jeg har svært nok i forvejen ved at vælge fra det, derfor nogle af mine klip, de er så usvigeligt lange. Og det er en ting, jeg generelt har sådan set ved vlogger, hvor jeg tænker, at folk har ikke fanget, at hvad en b-roll egentlig er. Fordi der er sjældent egentlig nogen, der rigtig bruger b-roll. De laver en montage. De er ikke klar over, det er det, de gør, men det er ikke b-roll. Nå, okay, så det er folk faktisk... Altså, folk laver en montage, de laver ikke b-roll. Man antager, at de laver en b-roll. Folk kalder det en b-roll, men det er det ikke, det er en montage. Fordi b-roll kræver, at der er en a-roll. Og a-roll er det primære. Det er egentlig det, du sidder og snakker. Men det er sjældent... Du sætter dig ned og snakker, du laver en fortælling. Det er sådan, jeg har forstået dem. Ja, ja. Der du laver en fortælling igennem. B-roll er, at du klipper væk til noget. Ja, du klipper over til noget andet. Ja, og det gør folk sjældent.
folk de fortæller rigtig meget om det. Ja. Og så kommer du bagefter en montage af, hvad det er, de lige har fortalt om. Så viser de bagefter nogle klip af, hvad det er, der lige er sket. Okay. Hvor B-rollen er jo egentlig... B-roll er for at flytte dig fra... Nej, jeg er ikke for at flytte dig. B-rollen er, at hvis du sidder og snakker om et eller andet... Ja, så det mens det, jeg mener. Snakker... Altså, vi sidder her i bilen, ja. Så det næste, når det her det er færdigt med at snakke... Nej, nej. Mens vi snakker. Det vi snakker om, klipper du så væk til og snakker om. Så når du snakker om for eksempel Porsche. Hvis nu var, vi sad og snakker om en eller anden bil. Det kunne for eksempel være... Ja, det er en A-roll. Nej, det vil for eksempel være, ja, for eksempel da vi sad sidder og snakker om den her Peugeot. Ja. Det vil være A-rollen, er også du, der sidder her i bilen og snakker om Peugeot. Jeg tror, du skal mig Fredericia her. Det er jo nok en god idé, hvis vi skal til Fredericia. Det var A-rollen, mens vi stadigvæk snakker. Fordi det så måske kan være kedeligt at høre på os bare snakke. Eller hvis folk ikke ved, hvad en Peugeot 106 Rally er. Ja. Altså mens vi snakker, lægger du et billede ind af den bil. Ja. Som overtager det hele. Vores snak er der stadigvæk i baggrunden. Ja. Men du har et billede, fordi det er fra... Ja. Ja. Det er sådan lidt det samme, de gør i nyhederne også. Ja. Der sidder de og snakker og fortæller om, hvad der sker ude i udverden. Så lægger de deres billede op oven på deres stemme. Ja. Og så senere så går det over til rapportagen, eller rapportøren, der er ude i filten og blablabla. Og tilbage til studiet. Ja. En B-roll for mig, den måde, som jeg har forstået den på, det er, at du sidder inde på dit kontor og snakker bla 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 bla, og så kommer der en B-roll. Så kommer der en B-roll om, at du for eksempel sætter dig, du tager nogle nøgler, du sætter dig, låser din hoveddør, du sætter dig ud i din bil, du starter bilen op, du bakker ud, og så sidder du i bilen. Det er ikke en B-roll, det er en montage. Det skal du altså lige skrive til Peter Kenden. Det er ham, der har lært mig. På er Peter. På er Peter. Det er i hvert fald ud fra, hvad min mediefestlærer lærte mig på HF. På her mediefest, der lærer dertil, for at, det kan jeg godt sige, det er ham, det er hans skyld. Det, nå, det, der... Skal vi lige finde ud af, hvordan vi kommer til... Jamen, der er stadig... Nå, det er midtbyen. Hvad siger jeg? 15 km nu. Men så forstår man jo godt, at man et eller andet sted bliver lidt forvirret en gang imellem. Mm. Fordi at der er så mange meninger derude, der er så mange fortællinger om alverdens ting og sager. Har du styr på husnummeret? Var det 8? Var det 7? Var det 15? Var det 33? Nej, det har jeg tydeligvis ikke. Brian, det var ikke sjovt. Undskyld. 13, det var uløste tal. Sorry. Når vi ikke rigtig at høre dig, Svante. Gør vi det? Fordi der er 6 km endnu. Du fik ikke sådan en decideret, sådan en, hvor du siger... Men hvad vil du så gerne vide? Så... Jamen, vi kan da stille dig det samme spørgsmål, ja. Som du stillede mig. Nu kan jeg ikke huske det. Hvordan jeg fandt min vlogging-stil? Ja! Yeah. Jamen, det tror jeg ikke, jeg har, er egentlig mit svar. Havde jeg hørt dig sige det, havde jeg sagt det samme. Fordi jeg arbejder stadigvæk på det. Og det var det, jeg forsøgte at fortælle dig med Peter. Og det der med klipning, det der med redigering, det hele. Det er, at jeg forsøger stadigvæk at spore mig ind på det, men jeg føler, at jeg har fundet noget. Uden alt det der B-roll, alt det der klippende, redigerende og sådan noget, hvor jeg fortæller en historie. Nu går jeg ud i bilen, nu sætter jeg mig... Undskyld, jeg vil tage din tid. Jeg har fundet ud af, hvad jeg gerne vil, som jeg synes er en væsentlig pointe. Der skruer du lige ned for hende. Nej, fordi hun må gerne lige afbryde mig en gang imellem. Okay. Hun må gerne afbryde mig, du må ikke afbryde mig. Så jeg skal bare lige gøre det her på sekunder. Nej. Jeg har ikke fundet min stil, men jeg har fundet mit budskab. Ja. Og så må jeg så se, hvordan stilen, fordi jeg vil egentlig gerne have mere visuelt ind, fordi jeg er klar over, at mit budskab, eller min historie, eller min fortælling, kan godt være lidt tung, og den skal have nogle brud, og det er også derfor, man kan se, at jeg tit leger med at finde ud af, hvor meget skal jeg fortælle, eller hvor dybt et emne skal jeg tage op, og du kan nok også godt fornemme, at hvis det er, at jeg den ene dag har haft et meget dybt emne, eller et meget tungt emne op, at så er den efterfølgende dag som regel enten meget kort, eller med et meget let emne. Ja. Og det tror jeg har været det, der lige nu har været den første ting for mig at finde ud af, egentlig. Hvordan strukturerer jeg emnet? Hvordan strukturerer jeg det? Og så hvordan selve formen har været på det. Der valgte jeg så at sige, at i og med det, jeg gerne ville vlogge om, var, hvordan jeg egentlig havde det i forhold til det her med, at jeg har angst. Ja. Synes jeg ikke, at det ville give mening at tage en enkelt dag. Fordi så blev det bare, hvordan den dag var. Vise, hvordan det her med, at når man har angst, kan dage være virkelig forskellige. Ja. Og det kan være virkelig mærkelige ting, der nogle gange slår dig ud eller ind af kurs. Ja. Og at derfor så også vise sammenhæng. Og derfor valgte jeg så også et ugeformat i stedet for et dagsformat. Fordi jeg tænkte, jamen, så får du ikke hele... Nu tiger hun lige stille, fordi vi skal have fundet en forretning, hvor vi kan købe noget foder, faktisk. Det skal vi også, ja. For der er ingen af os, der har foder med det. At jeg har egentlig ikke fundet min vlogging-stil endnu. Jeg har fundet emnet på min vlog, men ikke stilen på min vlog. Okay. Og nu finder vi noget foder. Det gør vi nemlig. Men jeg tror egentlig, vi kommer forbi en, hvis jeg husker det rigtigt, i forhold til sidst, jeg var. Nej, du har da været forbi ham, ja. Jeg har jo været forbi hernede. Ja, i hvilke forbindelse har du det egentlig? Fordi jeg lader bare mærke til, at I har været i forbindelse med et hemmeligt Coach Ingeberg-projekt og en brink besøger. Hemmeligt. Det var så hemmeligt, at Ingeberg havde glemt at fortælle mig, hvad det egentlig var, jeg skulle deltage i. Så top hemmeligt er det alligevel. Ja, det var en fejl fra hans side, så han var lidt imponeret over, at jeg bare var gået med til den. Okay. Fordi sådan, at han egentlig ikke har fortalt mere. Men glæder jeg, det bliver spændende. Det bliver fedt. Det var sjovt at lave. Okay, cool. Hvad er det derovre? Jeg aner det ikke. Hvad laver de? Fredericia er jo en messeby, så det kan være, der er et eller andet... Fredericia messe... Det har jeg aldrig hørt. Jeg har hørt Herning messe. Ja, messecenter Herning. Men der er altså også et Fredericia messecenter. Det var messecenter Herning også. Fredericia fodtog.
bum bum. Lige vi har fået sådan en spørgsmål fra Ingeberg. Hvor langt er I? Ja. Lidt uden for byen. Vi skal lige finde noget foie. Mad. Gyld må, sådan bum. Ah, kan vi smide det her på gylden? Sikkert godt, men det er nok allerede bare så gemme. Det var meget sidst, det var meget skæmme, det var en slet ikke. Vi skal på grillen. Vi skal på grillen, og vi skal have pølsemix. Ej, pølsemix. Med kaj, ketchup og råløg. Og så skal det være den rigtige pølsemix, for der faktisk er et mix af pølser også. Ja, det skal ikke bare være ensformet hakket pølse hele vejen igennem. Ja, det skal være den der, hvor der er lidt forskelligt, hvor der både er lidt bragt vurst og lidt vinerpølse og lidt flækket medister. Medister ved jeg ikke, hvad det er. Jo, det kan du godt. Trust me on that one, mate. I tried it. I done it. I've been there. It was lovely. It was a lovely time I had for my mouth. For me mouth. Nah. Så skal vi lige over i rundkørsel. Gerade aus in der runde baut. In der runde baut. Gerade aus, det der bagud. Er det ikke? Gerade aus? Nej, det er... Nej, det er lige ud. Det er lige ud. Ja, jeg ved faktisk ikke engang, hvordan man siger reverse på den. Altså, jeg ved... Gefahren. Ausfahrt, det er den største by i Tyskland, eller... Aus? Ja, Ausfahrt. Ausfahrt. Ja, har du ikke set? Det skilder de til alle steder. Ausfahrt. Det må være den største by i Tyskland. Ja, det må det godt nok være. Der fylder bare det hele. Rigtig dårlig far-joke. Er der også far-jokes? Det er da en far-joke. Ja, det er en far-joke. Det er en mor-far-joke. Ja. Sådan en af mine far skulle aldrig bruge. Og kæft, jeg har en dårlig. Far, jeg er skuffet over dig, mand. Det var godt at have fyret af på mig, den der. Så jeg ligesom været forberedt på den der. Og så skal vi dreje til venstre i næste rundkørsel. Hey, venstre. Det er det sidste vej, han tænker, den er. Næste sidste. Den skal hedde Ydre Ringvej. Skal den hedde Ydre? Så gør den det. Skal vi lige skifte gear også? Ja, tak. Der er ikke 6, okay. Motorcykel 1, 2, 3, 4, 5. Har 4 motorcykler med 5 mennesker. Det var sådan, det var. Han er altså rimelig på det. Der er ikke noget rafler. Der er intet, der løber forbi den snudskab. Så jeg tror, du skal mod Brastrup. 7 sekunder tilbage. Farvel. Sige til Katjas. Bye bye. Adios, Mikkel. Moin. Det er noget. Men situationen er det, jeg gerne vil frem til her, det er bare... Hvad er det egentlig, det jeg gerne vil frem til?